Hver måned er der Tænkepause live her på Nørrebro Teater. En tænkepause, det er en lille bog, som en forsker på Aarhus Universitet skriver med al hans eller hendes viden mast ind på 60 sider. Så har man taget den bog og givet den til en dramatiker, en instruktør og en skuespiller, der så har fået den lavet om til en monolog på cirka 30 minutter, hvor det kan stikke af i alle tænkelige retninger, plus et par stykker, man ikke havde set komme. Efter det, så kommer forskeren til og snakker med mig faktisk, og så har vi en som regel, kan man sige, overraskende og givende og eftertankefremkaldende lille dialog med det, hvor nogle søde og behjertede mennesker sidder i salen og får noget med hjem, de måske ikke havde regnet med, da de dukkede op. De her saloner har jo udviklet sig til at blive større og større succes, hvor vi startede med, at der var nogle små, sådan meget særligt interesserede, der mødte op til det. Ja, det er jo nu blevet en begivenhed, hvor man møder op uden egentlig at være interesseret i emnet, men man bliver altid interesseret. Og det er, jeg tror jeg faktisk, det der er arrangementets største styrke, at man bliver klogere på noget, man ikke engang havde regnet med at blive klogere på. Kig ind på Nørrebro Teater til en tænkepause live.